Jeg hedder Mathilde. Jeg er 18 år gammel. Jeg kom fra Roskilde. Hvad kigger du efter hos andre piger/fyre? Jeg kigger meget efter personlighed. Om de fanger mig. Og også sådan, hvordan de ser ud, ikke? Men mest af det hele er personlighed. Hvordan de er som personer, ikke? Hvad kunne du aldrig finde på? Jeg kunne... Det ved jeg sgu ikke rigtig helt. Der er ikke noget svar til. Beskriv dig selv med 3 ord. Jeg er... Jeg er meget smilende og meget glad og udadvendt. Hvor meget træner du? Lige nu træner jeg faktisk ikke overhovedet. Jeg skal begynde på det igen, men lige nu træner jeg ikke, nej. Kunne du finde på at få hjælp til noget hos en kirurg? Ja, det kunne jeg godt. Jeg siger ikke hvad, men det kunne jeg godt. Ja. Hvad er der mere her? Hvor går du i byen henne? Den er sådan lidt svær, fordi at, jeg går faktisk ikke rigtig særlig meget i byen. Jeg er sådan... Ja, det siger mig ikke rigtig så meget at gå i byen. Jeg har ligesom prøvet det af, og jeg har været i byen, så det... Ja, men hvis det endelig skal være, så er det i hvert fald stedet i København. Hvem er den lækreste reality-fyr i Danmark? Det har jeg ikke noget svar til. Hvad skal en fyr gøre for at score jer? Hold da op, han skal godt nok gøre mange ting. Ja, den er svær. Den har jeg ikke, det er mange ting, den har jeg ikke lige svar på. Går du meget i byen? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg går ikke i byen, så det vil sige, at jeg går ikke sådan der på diskoteker. Så er jeg mere til at gå ud og få en hyggelig cocktail og sidde og snakke og bare få en rigtig hyggelig aften. Men jeg kommer nok til at gå en del i byen her nu her, hvor at programmet bliver vist, så I kan højst sandsynligt nok finde mig derude et eller andet sted. Hvorfor meldte du dig til Exxon Beach? Jeg meldte mig til Exxon Beach for at få en fed oplevelse og komme ud og møde en masse dejlige mennesker, så det, ja, det var egentlig derfor. Men tak for i dag, og tak fordi I gad at se med. Hej.